Jeg kontaktede jo Helion her den, det var i oktober måned her i 2024. Og jeg skrev til dem, hej Helion. Kan I fortælle mig, hvilke mængder aspartam I præcis tilføjer til den medicin, I producerer? Panodil hot pulver til oral opløsning. Breve 500 mg, hvor der er aspartam i. Det er ret vigtigt for forbrugerne at vide dette, da I har valgt at tilsætte aspartam, som jo også gør folk syge. Det er også vigtigt at vide, om I overskrider grænseværdierne for aspartam, eller om det er under grænseværdien i forhold til mængden, I tilsætter. Jeg vil gerne bede om en liste over det i forhold til mængden af aspartam. Venligheden oplysning om aspartam. Og så fik jeg svar den 22.10., hvor de sender det videre til den relevante afdeling, og så venter jeg yderligere på svar i forhold til deres svar. Så. Og så har jeg fået svar her den 28.10. i dag, 2024. Og de skriver her, kære sir, frue, tak for din tålmodighed. Vi bekræfter, at Panodil Hot Powder indeholder aspartam som tilsat ingrediens i formuleringen. Bemærk, at specifikke formuleringsoplysninger vedrørende den nøjagtige sammensætning eller mængde af ingredienser i formlen tilhører Helion, og vi kan desværre ikke videregive yderligere oplysninger. Tak for din henvendelse. Venlig hilsen, Galina, Consumer Relations Helion. Er det okay? Er det okay, at de gemmer sig bag ophavsrettighed, eller deres ophavsret? Så har de fået et svar fra mig af, et modsvar. Og der skrev jeg dette. Hvad er jeres begrundelse for, at I ikke videregiver mig den ønskede information? Står det i jeres ophavsrettigheder, at I ikke vil eller ikke må oplyse forbrugerne om mængden af det, I tilsætter til jeres medicin? I vælger jo selv, hvad der skal i jeres medicin. Det ved jeg, at det er sådan med alle medicinproducenter. Venlig hilsen og oplysning om aspartam. Kommenter gerne nedenfor her, hvad du mener om deres svar. Og så må vi se, hvad de giver mig af modsvar her. Forhåbentlig snarest. Men husk på, at der er aspartam i meget medicin. Og du får link nedenfor her, til hvor du kan se alt det, der indeholder aspartam, som jeg har fundet. Du kan læse mere ind på aspartam.dk, og vi ses i næste video. Og husk at dele videoen her. Den er vigtig at komme ud til folk. Så folk kan vide sandheden omkring medicinproducenterne.